Hvorfor ikke forkæle din firbenede ven lidt og opmuntre den til sund leg og motion med små godbidder som belønning? Easy Treats er det nye hundelegetøj, der belønner din hund med snacks eller godbidder. Og Easy Treats vil helt sikkert få dit kæledyr til at yde en ekstra indsats for at få fat i den foretrukne snack eller godbid. Easy Treats kontrollerer portionernes størrelse, sænker dit kæledyrs spisetempo og afhjælper risikoen for oppustethed eller kvælning. Hvorfor lader din hund kede sig, når den kan blive underholdt af Easy Treats, mens den bliver fodret? Easy Treats hjælper også med til at reducere destruktiv adfærd. Easy Treats fungerer ved at frigive mad gennem det integrerede dispenseringshul, når din hund leger. For at klargøre den, skal du blot skrue låget af og fylde op med dit kæledyrs foretrukne godbidder eller snacks. Sæt låget på igen og gør det enten lettere eller sværere for godbiderne at falde ud ved at indstille og justere størrelsen på åbningen. For større snacks skal du muligvis først skære stykkerne over for at sikre, at maden kan passere gennem hullet. Easy Treats er fremstillet i høj kvalitet ABS og polycarbonat og giver dit kæledyr timer af glæde. Easy Treats er let at demontere for rengøring i varmt sæbevand. Bare tør den, fyld med godbidder, og den er klar til brug igen. Så hvorfor ikke forkæle dit kæledyr med Easy Treats i dag? Prøv en med det samme. Din hund vil elske dig for den.